Samarbejdet med Alexandra Instituttet har været en struktureret proces, hvilket har gjort, at vi relativt hurtigt er kommet fra konceptløsning til den praktiske løsning, som vi kan arbejde videre på. Mit navn er Daniel Andreasen, og jeg arbejder ved HydraSpecma som Head of Global Strategy og ESG. Som HydraSpecma er markedsførende i at udvikle ny teknologi inden for den her power and motion industri. Det er vores fagområde, det er vores fokusområde. Når vi snakker ny teknologi og nye løsninger, som for eksempel en lagerløsning som AR-teknologien, så er det klart, at så er det ikke her, vi er eksperter. Så her leder vi jo efter nogle stærke partnere, som kan hjælpe os, også inden for et hurtigere og mere smidigt lagerpluk, end det vi har i dag. AR-teknologien, som vi tester af på vores lager, den optimerer jo netop det her med at være en hjælpende hånd til vores medarbejdere. Den kan hjælpe med at finde vej relativt hurtigt hen til det rigtige produkt og sikre, at vi får plukket det rette produkt rettidigt. Det behøver ikke være kompliceret at komme i gang med ny teknologi. Det er projektet med HydraSpecma et rigtig godt eksempel på. Vi kommer med vores værktøjskasse og en masse viden og samarbejder med virksomheden, prøver at finde de rigtige løsninger, der giver værdi. Så er vi ellers i gang. I det her projekt der er det faktisk relativt simpel teknologi, vi har valgt at tage frem. Det er en iPad, og det er nogle tags, som vi klistrer ned på gulvet. Så der er egentlig ikke noget dyr teknologi, man skal investere i. Det handler egentlig bare om at have en god idé og sætte at komme i gang. Altså hos HydraSpecma så er vi jo lagerførende inden for alle de rigtige varer, og det betyder også, at vi har nogle lager, der fylder noget. Og det betyder selvfølgelig, at vores medarbejdere de skal bruge tid på at plukke de rigtige varer i de rigtige mængder. I dag er det jo en relativt manuel løsning, som kræver, at medarbejderne i hvert fald selv ved nogenlunde, hvor de skal plukke tingene hen. Samarbejdet med HydraSpecma er et godt eksempel på, hvordan vi er i samarbejde med danske virksomheder. Vi tager ud og mødes med virksomhederne, taler med dem, forstår deres problemstillinger og kommer så med vores værktøjskasse, som vi har opbygget igennem en lang række projekter og ser, hvordan kan vi faktisk løse de her problemstillinger, som virksomhederne har, og hvor giver det noget værdi for virksomhederne. AR kan bruges til rigtig mange ting. Altså, teknologien begynder at være rigtig moden. De store teknologispillere de udvikler den her teknologi hele tiden. Der kommer nye hardware, nye software, som man kan bruge. Så der er en hel masse anvendelsesmuligheder ude i virksomhederne. Med en partner som Alexandra Instituttet, så ved vi jo, at vi får en partner, der er helt opdateret inde på de nyeste teknologier. Det er deres kerneområde, det er det, de fokuserer på. Så giver det jo en ro at have en god partner, så man ved, at der er en hel masse områder, man ikke selv skal tænke på, fordi der er en, man kan støtte sig op af i de her processer. Og så giver det jo i sidste ende en stor konkurrencefordel, at vi er bedre til at plukke, end vores konkurrenter er. Jamen det gør en hurtigere proces, som i sidste ende gavner vores kunder. Og det ser vi som en klar fordel, når vi går i gang med sådan nogle projekter.